Hvad så, mand? Jeg har tænkt mig at lave en Q&A, så hvis I har nogle spørgsmål, så stil dem ned i kommentaren, og så kan det være, at jeg svarer på dem. Hallo? Ja, hallo? Hallo, min ven? Hvorfor står dit ven i baggrunden og snakker om pølsehorn? Jeg har lyst til at bolde dig. Okay. Hvorfor er der en... Hvem har parkeret sin bil herinde? Åh. Oh. Der er politijagt her. Shit. Hvorfor er han så langsom? Hvorfor kørte han ham ned? Hvad er så det her? Altså, vi skal ud af VDM og røve bank. Nej, det lyder ikke en god idé. Kan du så ikke lige holde? Og kan du så ikke lige stoppe, så jeg kan få en anden bil fra helvede? Nej. Du hoppede ind. Nu kører vi sammen. Nu er vi bedste venner for livet. Yay, yeah, nu er jeg glad. Bedste venner for livet. Vi skal lige ud ind og tanke. Vi skal skrive, at han har noget tøj på. Nej, vi skal lige ud ind og tanke, du ved. Bedste venner, de... Man kan ikke være bedste venner, hvis man mangler benzin. Desværre. Jamen, så kører vi lige ind og tanker. Super. Yay! Ej, det er også nederen. Hov, han røg ud. Det gik ikke helt efter planen, det her. Det er lidt akavet. Når vi ses, ikke? Hvad fuck er det her? Fucking forkert, din bil is over. Ej, hvad? Hvad fanden? Hvad sker? Nej! Herr betjent! Han er lidt drab! Herr betjent! Nej, herr betjent, du må ikke gå, herr betjent! Betjent? Det er fordi, der er nogen der ved Nationalbanken. Der har pistoler og gifler deroppe. Der er pistoler og gifler? Ja. Nationalbanken. Jeg kan... Så, op til Nationalbanken, kør! Hvorfor har du mask på? Det er ikke Nationalbanken, jeg bliver kidnappet. Shit, han løg engang. Shit, man. Yes, hvad er situationen? Hvad er status? Der, fucking stop de copbait. Stop de copbait, eller forbandet. Skrid med dig, mand. Hvad snakker han om? Er Jelle væk? Jeg hørte din masse skud, men jeg ved det ikke helt. Okay. Hey, hvad så? Okay. Jeg står bare og kigger ind i en væg. Hallo, politi. Det er faktisk form for overfald. Politi, for helvede. I har ikke fået alle sammen, der står en herhenne. Han står min usi lige der. Skulle ikke den vej? Hvad fanden? Fest ved stripklubben, det er fandme i orden. Er du seriøs? Okay, så hvis vi skal til fest, så skal vi lige tage noget fint tøj på, så vi skal lige... Hvordan? Nu snakker vi. Fuck yeah. Nå, han skulle ikke til festen. Det er måske ikke her, der er fest. Nå, okay. Good bro! What the fuck? Ja, okay. Jeg tror sgu ikke, det er her, der er fest alligevel. Hallo? Au! Er du okay? For helvede. Nej, jeg er ikke okay. Lige spundet ind. Skal du komme lige ud? Er det siger du ikke? Hvorfor fanden er du her? Skal du have et lift eller sådan noget? Skal du have et lift eller sådan noget? Ja tak. For helvede. Hvad er chancen også, for du lige kører ned ad den her vej her? Nej. Hvad? Ej, det er fucking løgn. Nej. Hvad fanden, der er en helikopter? Jeg skal lige med. Jeg skal lige med. Nej, kom med for helvede. Sådan. Ja, selvfølgelig. Hvor skal ready, vi hen? Ready for takeoff. Yes. Vi skal, lad os bare sige, vi skal til helvede. Nå. Dør jeg nu?
Er du kalit? Nej, det... Jeg vil råde til at hoppe ud, hvis du skal have en chance for at overleve, fordi vi styrer det ned i en bro nu. Jeg har sgu da ikke nogen chance for at overleve, hvis jeg hopper ud nu, vel? Smider dig ud, så. Ja, du smider mig lige ud om forsædet af. Jeg smider dig ud nu. Okay. Så skal du lige så røge ud, ikke også? Jeg har lige skubbet dig ud. Ja, jeg har sæl på. Hvordan vil du skubbe ind med sæl på ud? Tag lige hans sæl af. Hvor lang arm har du? Jamen så tager jeg beholder lige sælen. Jeg hiver lige fat i sælen. Han har taget sælen af. Nej, jeg tager lige sælen på igen så. Okay, så sætter vi dig bare. Ja, nu lige at tage sælen på. Ved du hvordan man bruger sin telefon? Jeg er lidt nervøs til sådan noget. Næh, jo jeg tror det er F. Tror jeg desværre ikke på ham. Fuck. Pis. Og en lyver. Nej, jeg tror det er F. Nej, jeg tror det er sådan en næve der hedder F. Preben, prøv bare... Nej! Preben, hjælp! Nej, åh! Water Network, ingen ADM og VDM, ingen Mesa Gaming, ingen Power Gaming, hold altid 4P, ingen cupbaiting, ingen homofobi. Ingen homofobi. Det er en meget sådan specifik regel. Det er sådan... Jeg er enig med reglen, men det er sådan, det er meget specifikt. What the fuck? Hvad fanden er det? Åh, hvad sker der for, at den er så hurtig, den her bil? Hallo? Og hvad sker der? Okay, jeg vil ikke engang dreje, Hvorfor er den så hurtig, den her? Prøv lige se, hvor hurtigt den accelererer. Det er sådan, den går fra 0 til sådan... Prøv at se, hvad fuck? Hvad er de lavet? Hvad er det her? Det er bare sådan typisk unmatched server det her. Der er i hvert fald slask. Hvad fanden? Hvad sker der? Nej. Hvad sker der? Jeg får banditos. Hvad er sjovt var? Ja, det var så ikke mig der grinte med det. Det er sgu da mig, der stod ned og grint! Hvad fanden lever hun? Kan du se, hvad jeg står på min ryg, var? Ja, det er stadig ikke mig, der griner! DK, City, Slagelse, RP, DK... Hvorfor så mange emojis? Vent... What? LOL! Fuck, hvor nice! Der plejer sgu ikke være en bygning herinde. Fuck, hvor nice, man! Fuck, det ser fedt ud! Og fuck, de har indrettet det her sted dårligt. Der kunne bare være mange flere borde. Man kan gå ned under. Okay. Man skal ikke hoppe ned ad trapperne. Og der er en knage her. Hvorfor fanden er der en knage her? Okay, det her det er toilettet. Hvorfor er det... Hvad fuck er det her? Der er ikke noget spejl, det er sådan, det er kæmpe, og det er sådan... Hvorfor er det så stort? Hvorfor er det så tomt, det her sted? Det er sådan... Der er ikke noget spejl! Okay, der er billedet af en hest her. Okay. Billedet af den samme hest her. Nice. Hvad fanden? Lol, fuck, det er nice, det her. Hvorfor er der bare billedet af den samme hest hele tiden? Ærligt sagt, det er faktisk pænt fedt, det her. Så kan det være sådan en comedy club hernede. Ja, prøv at se, mand. Fuck, hvor nice. Og fuck, det må være nede under side derinde. Man kan ikke se noget. Hvad der sker på scenen, mand? Jeg føler lidt, de har brugt sådan 90% af deres tid på at sådan, du ved, dekorere hernede, fordi ovenpå det så fandme tomt ud. Er der en, der står og skyder her? Hvad sker der? Hallo, du har lige myrdet en anden mand. Hvor er det, PT? Er du okay? Er du okay? Kan du ikke gå lidt med? Han skal sgu da ikke bare skyde mig! Jeg skal lige se, hvad du har på dig først. Hvad laver jeg? Det ved jeg ikke, men han blev lige skudt af en eller anden. Hvad snakker du som en død, Maka? Han har ikke nogen app. Han er ikke... Man skal have en RP-grund til at skyde en. Han går ud og skyder mig. Jeg har ingen idé om, hvem han er. Nå, men jeg tager altså din bil. Yeah. Vi har fået en beskidt Mercedes, mand. Fuck, det er bare min drøm om at... Jeg har altid drømt om at få en beskidt Mercedes. Hvad så? Det er sgu da ham, der skød. Ja, du må lige undskylde det her. Det er bare lige de nogle lidt røvhulene, den der. Skal jeg smadre dem, eller hvad? Så teleporter han bare noget. Oh. Han går fandme derinde.
Ej, han fik ham fandme. Han fik ham fandme. Åh. Oh. Godt skud, mand. Åh, oh, shit. Hvor fanden? Fucking lortet, mand. Ja, mand. Jamen, jeg ved fandme ikke, hvad hans problem var. Ej, det gør jeg heller ikke. Jeg er en engang, hvad fanden? Bare ind i min bil. Hvad sagde den? Så er de stadig at diskutere. Står I seriøst stadig at diskutere? Det var Felix Larsen. Det var lige en, der sagde Felix Larsen. Ja, sagde, ja. Sagde du lige Felix Larsen? Ja, jeg er 24 år. Og du er 24 år? Ja, men hvad sker? Hvordan går det? Jamen, det går godt. Rundt dig. Hvad så? Ved han godt, han snakker hele tiden? Jeg tror, han filmer. Jeg tror, han filmer eller optager. Det er det samme. Jeg tror, han filmer eller streamer eller sådan noget. Fuck. Fuck skidt det der.